rigtig, rigtig mange har skrevet det navn, som vi nu kan præsentere som det første navn til næste års Olympen Live. Og det er... Det er... TV2. Oh, jo, ja. Yes, sådan. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Var du en af de 8.000 gæster, der var med til at feste den 24. august i Aalborg på Olympen Live, så skal du lytte godt med. Nu har jeg nemlig fået besøg i studiet af en af arrangørerne fra Olympen Live, nemlig direktør i Live Culture, Henrik Friis. Velkommen til studiet. Tusind tak. Jeg kan se, at du har fået armene ned nu, men det må nok have taget nogle uger, fordi I endte jo med at få fuldstændig udsolgt. Ja, men altså, det var en fuldstændig forrygende dag, vi havde ude i Aalborg den 24. august, og vi har bestemt haft armene op over hovedet, og vi har også, hvad skal vi sige, klappet hinanden på skuldrene og givet hinanden ros på kontoret, ja. Det er ikke nogen hemmelighed, at da mange af os så programmet sidste år ved den her tid, og sådan så der kom flere og flere navne på, og til sidst Nick og Jay, var vi nogen, der frygtede, at I måske skulle ende med at have penge med på arbejde, fordi det var et meget, meget volumøst program. Det endte med at blive en succes, det ender med, at I får udsolgt, og jeg har sådan lidt taget det ned som successtøren om, at amerikanerne siger, if you build it big, they will buy it big. Det her med, hvis man tør tage en chance, så virker det. Det må I også selv have haft en betragtning af. Vi tog chancen, det virkede. Det var helt ærligt, ja. Det er noget, der har været tænkt ind i forhold til de bookinger, jeg har foretaget forud for Olympen i år, at prøv at høre, det her lineup, det skal i hvert fald nok trække det nødvendige antal gæster, ja. Når der er så mange mennesker, så kan der jo være udfordringer med betalingsautomater og så videre, og sådan er det jo, når man skal det op. Jeg ved, det er rigtig mange steder her på Sydfyn, der i løbet af sommeren har oplevet det der med, jeg tror, det er overgangen fra 4G til 5G, jeg er ikke helt styr på det, men det der med, at der er mange fester, vi har været til, hvor man har set sådan, hvor barn det er der, hvor folk står med sådan en mobile pay op i luften. Ja, det er korrekt. Altså, vi har lige sendt evaluering ud til 3.000 af deltagerne på Olympen live i år her, og vi er begyndt at få svar ind, og vi kan også godt se, hvor det er, vi skal gøre det bedre, og tro mig, vi kommer til at lytte til alle de der gode råd, som vi får fra den der evaluering. Problemet med succes er jo, at det så også skaber en forventning om, at næste år bliver lige så godt. Og her til morgen, der afslører vi de to første navne til programmet næste år på Olympen Live. Vi skal høre dem senere. Kan du sige sådan noget overordnet? Hvilke tanker har I gjort, da I skulle lægge programmet for i år? Jamen, jeg kan sige, at sådan overordnet set, så, som jeg blev mødt med lidt dernede af kendinger i branchen, de siger, hvordan vil du slå det her til næste år, hvor jeg bare svarer ganske koldt og kynisk, at jeg skal ikke slå noget til næste år, jeg skal komme med et nyt lineup, og jeg er overbevist om, at vi kommer med et lineup, som folk også vil tænke, okay, det lyder rigtig, rigtig spændende det her. Men der er jo de sikre heste, altså sådan var det også på årets program, der er de sikre heste, det man, altså man ved virker, der er ikke, det er ikke så spændende, om Nick og Jay med Dina kommer til at fungere, fordi det gør de jo. Men så er der jo sådan, altså sådan en som Hjalmar, der i Bukham sidste år jo ikke har det helt store repertoire, men får spillet sig godt varm i løbet af foråret. Altså, det er vel også noget med sådan lidt at have is i maven og tage en chance? Bestemt alt det. Altså, lige med Hjalmar vil jeg sige, nu leverede han faktisk en rigtig, rigtig god koncert dernede i år. Han var i sit S, og jeg har også en opfattelse af, når Hjalmar han spiller på hjemmebane, altså på Fyn, så er han på. Men ja, selvfølgelig, nogle gange så tager man nogle chancer. Det gør man, selvfølgelig gør man det. Og det er altså lidt senere her i udsendelsen, vi afslører to af de første navne til Olympen Live 2025. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen handler det om Olympen Live 2025. Det er næste år på Aalborg Gymnastikhøjskole, der igen bliver gang i den. Jeg besøger studiet af Henrik Friis, der er direktør i Live Culture, just derbag. I fik jo fuldstændig udsolgt i år med 8.000 billetter, og det skyldes jo nok i høj grad programmet. Hvor meget tror du, det betyder det der med, at folk har vendt sig til, det er en hyggelig fest, det er en dejlig plads, der er noget for, man kan sidde og hygge sig, der er gode toiletter. Hvor meget betyder det egentlig, tror du? Altså, jeg håber, det betyder meget, fordi at vi har lagt os i scenen for ligesom at prøve at skabe nogle rigtig, rigtig gode rammer. Og selvom det nogle gange ikke er måske, hvad skal vi sige, alt der spiller 100%, så når vi laver vores evalueringer, så lærer vi en masse, og vi hører en masse fra vores glade gæster, og vi tager det til os, og vi forbedrer det og gør det endnu bedre. Og jeg ved, i den der undersøgelse til 3.000 mennesker, der er I blandt andet spurgt, hvad for noget musik man gerne vil have. Jeg ved, du har sat nogle navne på. Og så var der også sådan et felt, hvor man selv kunne skrive på, hvilket band man synes, det skulle være. Der var frit slag i bolledejen. Og ikke alle, men rigtig, rigtig mange har skrevet det navn, som vi nu kan præsentere som det første navn til næste års Olympen Live. Og det er... Det er... TV2. Oh, jo, ja.
Yes, sådan. Nej, og det er det, fordi netop, som du siger, ganske rigtigt, at det er faktisk en af dem, der skyder allerhøjest, når det er, vi spørger vores gæster, hvad de rigtig godt kunne tænke sig at høre på Olympen Live, ja. Og så er det jo også det der med, at det er et show, som har udviklet sig. Jeg har fået nogle kvindestemmer med, men selve identiteten i showet med det her... Jamen, jo, det kaldes det kedeligste orkester, det passer overhovedet ikke. Men Steffen Brands sindssyge humor. Altså, er det også det, folk kører ind på det der med, hvad ved man får? Alligevel så er der noget overraskende. Jamen, det tror jeg helt sikkert, det er også, fordi at de går ikke i stå eller noget. Og man vil også se, mange gange så har jeg jo oplevet også, når vi har booket TV2, så lige pludselig har de taget en eller anden gæsteartist med, der optræder på scenen sammen med dem, og sætter hele showet på den anden ende lige pludselig. Og jeg synes, de laver nogle fantastiske shows live. Det bliver noget at sige. Det har de altid gjort. Der er jo altid den her snak med, hvor meget en del af musikprogrammet skal være de gamle, etablerede, de velkendte cirkusheste, og hvor meget skal der også være mulighed for de nye, som virkelig også er kommet frem i løbet af de senere år, skal have en chance. Og det er vel noget, I hele tiden tænker på, det der med at finde den rigtige balance. 100% sikkert. Altså, vi vil rigtig gerne prøve at finde en rød tråd igennem sådan et program i løbet af sådan en dag der. Og TV2 er, som jeg også måske... jeg har i hvert fald selv oplevet det her med, at jeg står ude i den fynske landsby, TV2 står på scenen, og så står der en stor flok af 25-årige drenge og synger med på alle numre. Altså, det synes jeg, det bliver så imponeret over. Det er også noget med, når du går forbi din egen søns værelse, han er 20, så er der også TV2 nogle gange. Der var også TV2 på, da jeg gik forbi her forleden dag i hvert fald. Så det rammer de unge også, det gør det. Og det er altså næste år på Olympen Live. Hvornår er det, der er efter fest? Det er den 23. august. Så det er næsten samme dag, som det var i år. Og vi har endnu et navn at afsløre, og det er altså ikke en af de gamle cirkusheste. Det er ikke en af de så etablerede, men en, de har spillet rigtig meget på Diablo her det seneste år. Og det er? Jamen, det er Pil. Yes! Yes, og det er det, fordi at, jeg har selv været på en del festivaler her i år. Jeg var på Smukfest blandt andet, hvor Pil spillede på stjernescenen, og jeg tænkte, jeg skal lige op og høre, hvad er det for et show, hun ind kommer med. Og da jeg kom derop, jeg kunne simpelthen ikke komme til. Jeg kunne simpelthen ikke komme ind. Der var en kæmpe skare af gæster, der stod deroppe, og der var fuldstændig proppet. Så jeg stod sådan på afstand og lyttede til de første to numre, og så tænkte jeg, jeg kan næsten ikke holde ud og stå så langt væk. Jeg vil gerne tæt på, når det er, de spiller live, så jeg drysser videre. Så TV2 og Pil er de to første navne til Olympen Live. Det er næste år på Aalborg Gymnastikhøjskole. Det er den 23. august. Og så skal vi lytte til Pil. Tak fordi du kom, Henrik. Selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.